Magdalhente, på søndag der venter en hjemmekamp imod din gamle klub, Sønderjyske. Hvad bliver det for en kamp, tror du? Jeg tror, det bliver en spændende kamp, specielt for os, os sønderjyske drenge. Der er det jo lidt specielt, at det er første gang, vi møder de gamle drenge igen. Så jeg tror, det bliver en god kamp. Jeg tror, det bliver en fysisk præget kamp, og ja, der bliver nok gået til vaflerne. Er det noget, I tre I snakker om indbyrdes, eller hvad? Altså, vi har ikke rigtig fået snakket om det endnu, men der er ingen tvivl om, at det kommer til at blive nævnt, at det bliver lidt sjovt, og det man står overfor, altså, selvfølgelig gør det det. Hvordan har du det med det? Jeg har det rigtig godt med det. Jeg glæder mig rigtig meget til kampen, og håber da også, at jeg skal spille en rolle, fordi det kunne da være rigtig sjovt at stå over for en af de gamle kammerater. Midtjylland og Sønderjyske har jo haft nogle tætte kampe, specielt de senere år her. Hvordan har det været som sønderjyske spiller at komme til Midtjylland og spille? Det har altid været nogle fede kampe, synes jeg. Jeg synes altid, det har været noget specielt. Og i og med, at det også har været nogle tætte kampe, der har været en del mål også. Og specielt, jeg synes, der har været en god nerve i alle kampene. Og det er jeg ikke i tvivl om, det bliver det også på søndag. Kunne man fornemme, da I var i Sønderjyske, at Midtjylland var et hold, man gerne ville slå? Eller var det lidt ligesom alle andre? Nej, ingen tvivl om, at altså, de store hold vil man altid gerne slå. Ikke? Så derfor så, at slå Midtjylland, det vil være rigtig stort for Sønderjyske. Hvordan følger du dem så også stadigvæk tæt? Det er jo dine gamle holdkammerater og sådan noget, ikke? Har du en fornemmelse af, hvordan de kommer og hvordan de spiller og sådan noget? Ja, altså, jeg har en fornemmelse af det, men det er jo svært. Altså, de har stadig deres ting at gøre, deres måde at gøre tingene på. Det er meget det samme, som det vi var der. Og de er gode til at gøre det svært for modstanderen. Det er bare et pisse svært hold at spille mod. Og jeg snakker stadig med drengene dernede, ikke? Så det bliver rigtig godt på søndag. Jeg kan huske dengang FCK, de hentede Priske, der snakkede de om i medierne, at det var et godt træk af FCK, fordi så kendte de jo vores taktik, men nu har vi så hentet tre sønner, og sønderjyske spillere, ikke også? Hvor meget snakker I med trænerne op til sådan en kamp her, så? Er det noget, I bruger til? Altså, der er ikke sket noget endnu, så de er jo velkommen til at komme og spørge, hvis der er noget. Jeg ved ikke, hvor meget de vil bruge os eller noget, men vi kender selvfølgelig den gamle taktik. Man kan sige, at der er også kommet en ny træner, så lige om de stadig gør det på samme måde, det er lidt svært at sige. Hvad er dit bud på, hvordan slår I Sønderjyske? Jamen, lidt på samme måde, som de kommer mod os, og så skal vi være bedre på bolden, end de er. Men vi skal stå imod det fysiske, som de også har, og så skal vi komme med ekstra meget power. Jeg synes, at vi i de seneste kampe, også selv mod Brøndby der, hvor vores anden halvleg, der synes jeg, at vi gør det rigtig godt. Og vores første halvleg oppe i OB, det synes jeg var rigtig godt at se. Den sejr oppe i OB, hvor vigtig fornemmer du, at den er for det projekt, der hedder slutspillet? Den fornemmer jeg rigtig vigtigt. Jeg tror, det er som om, det giver et ekstra boost, at man lige får en ekstra tro på tingene, når vi lykkes. Og det synes jeg, vi gjorde med rigtig, rigtig mange ting op i OB. Så det tror jeg, vi kommer til at se også i slutspillet nu. Men Mark, jeg ved, du har et lidt specielt forhold til Mark P., der spiller højre bak dernede. Hvordan er det er? Kan du fortælle lidt om det? Vi blev kaldt... Altså, han er storebror, jeg er lillebror. Og det er så kun fordi, han er ældre end mig, fordi at... Jeg skal nok tage ham ellers, i hvert fald på hurtighed, men vi har et rigtig godt forhold, og det er en af mine rigtig gode kammerater, så hvis jeg kommer ind på venstre siden, så glæder jeg mig til at klappe lidt til ham. Hvordan er det startet, det der? Ja, men det ved jeg ikke. Jeg tror bare, at vi... Det var lidt os, de kaldte os dørmændene nede i Sønderjyske. Det var os, der godt kunne lide at gå lidt mere til vaflerne, så jeg tror lidt, det er kommet derfor. Så ser vi, hvem der bliver udsmidt på søndag. Ja, det bliver sjovt at se. Og så skal vi snakke lidt om dig. Du fik jo debut i den seneste Superliga-kamp over i Brøndby. Du fik nogle minutter der, og det var ikke så mange, men det var trods alt bedre end ingenting. Hvordan går det med dig og din skade? Jamen, det går godt. Det har været en hård start for mig. Men jeg har kæmpet alt, hvad jeg kunne, og der er ingen tvivl om, at jeg halter stadig efter, fordi at jeg selvfølgelig ikke har fået den opstart, de andre har fået. Men jeg træner fuldt med nu, og det har jeg gjort i 2 uger. Knap 2 uger. Så nu skal jeg bare have bygget på formmæssigt, og lige nu er det et plus alle de minutter, jeg kan få. Det skal jeg bare bygge videre på. Og så langsomt, så skal jeg bare æde mig ind på holdet. Så det er mere eller mindre 100%, hvis man kan kalde det nu, bortset fra kampformen? Ja, der er meget lige sidst på kampformen, men der er ingen problemer, og mit knæ har det godt, så den skal bare have fuld skræmme. Hvor stort vil det være for dig at spille mod Sønderjyske på MCH Arena? Det vil være rigtig fedt. Og kan jeg lige score en pind til sidst, så vil det være rigtig stort.